Til den her video, der skal vi lave Bean Boozled Challenge. Og vi har Pepsi. Yes. Cola. Og vi har en skraldespand hernede, som vi bare kan spytte ud i. Det er bare en normal skraldespand. Jeg tror ikke, I behøver at se den. Den kan vi spytte ud i, og ja. Og hvis I ikke ved, hvad Bean Boozled er, så er det sådan noget, hvor man æder sådan nogle klamme bønner med sådan, hvor der er en god smag og hvor der er en dårlig smag. Så skal man dreje det her lykkehjul. Ja, hvad med at dreje? Det ved jeg ikke. Det gør jeg. Flot. Okay, den land på den gode, det er den der blå en. Den der blå en, som der er tandpasta eller blåbær. Ja, tag en. Hvor er der en? Det var bare 3, 2, 1. Eller nej. Jo, nu. Tandpasta. Også tandpasta. Den der bræk eller fersken. Den her. Klar? Ja. Jeg spytter ned af det nu. Det var bræk. Nå, stinkende sokker eller tutti frutti. Jeg tager lige skralderen op. Den er også... Jeg har taget ikke mange prikker. 3, 2, 1. Stinkende sokker. Så det har rykket sig, men mit kamera har fuldt kort, så ja. Vi fortsætter bare, fordi vi nåede fra Stinky Socks, og det er dig, der skal lære. Der er hundemad eller chokoladebudding. Ja. Jeg har smagt chokoladebudding, og det smager så godt. Det har jeg også. Jeg tror lige, vi tager den her. Ja. Jeg har smagt hundemad, og det smagte virkelig klart. 3, 2, 1. Hundemad! Jeg fik hundemad. Det er så fordi min mund smager hundemad. Ja. Har vi ikke haft? Den her. Baby wipes eller kokosnød. Og jeg kan lide dem begge to. Hvad? Jeg kan lide dem begge to. Jeg kan ikke lide kokosnød. Det kan jeg godt. 3, 2, 1. Baby wipes. Og det var den. Nej. Ja. Den har vi da ikke haft. Nej. Er det ikke bussemand? Nej, det er den der. Ja. Så er det nyslået græs. Det er nyslået græs eller lime. Ja. Præcis. Nu. Og hvad er den er med? Pære. Bussemand eller saftig pære. Så ja. 3, 2, 1. Saftig pære. Du kan tydeligt smage på pære eller bussemand. Jeg fik pære. Æg. Butterpopcorn eller rådne æg, og jeg kan ikke lide nogen af dem. Kan du huske? Gode minder. Ja, vi kan bare lugte rådne æg. Ja. Butterpopcorn. Ej, jeg fik rådne æg. Jeg fik butterpopcorn. Så det var alt for den der video. Ja, jeg håber I kunne lide den. Vi ses i vores næste video. Ja. På YouTube. Ja.